Hej og velkommen til den her video. I dag skal jeg taste med en masse slik fra Tyrkiet. 3, 2, 1. Taste. Vi starter med sådan nogle bunden på is. Og med jordbærsmag. Og der står faktisk... Nå. Det kunne jeg ikke finde ud af. Nej. Nå. Den er helt rød indeni. Prøv at se. 3, 2, 1. Ej, det er klam. Ej. Og det vil vi gerne give 1 ud af 10. Jeg siger 1 ud af 10. Så prøver vi de her Skittles. Jeg flytter lige den her. Som er ekstremt sure, står der. Hvis vi kan få dem op. Taste. Jeg tager en lysrød. Hvad for en tager du? Den giver jeg 8 ud af 10. 6,5 ud af 10. Og til den næste ting, den her. Det er nogle kiks med noget chokolade. Det dufter meget mærkeligt. 3, 2, 1. Ej, jeg kan ikke. Det kan jeg ikke lide. Det lægger vi lige låg på igen. Låg på det. 1 ud af 10. 1 ud af 10. Mor. Hvordan åbner man det her? Prøver Sagde du, at det her... bubble nuggets. Så prøver vi nogle bubble nuggets. Og se om de også er dårlige, eller om de overrasker og er Jeg gode. skal lige have smag i munden. Ja, tag en. De er meget lignende. Nej, det er tyggegummi. Ja, og jeg kom til at sluge det. Det er godt tyggegummi at være. Men Jeg det giver er det meget... 7 ud af 10. Jeg fik ikke sådan helt smagen. Jeg giver den 7 ud af 10. Jeg skal lige se smagen, for jeg fik ikke smagen. No. Jo, 2. Nej, jeg tror. Jeg fik kun... Og den til... 7. Så har vi 3. 7 ud af 10. Så har vi 3 ting tilbage. Og den ene af tingene er den her creme. Og nej.
tak. Du skal godt komme nu. Pause. Så. Den vil jeg faktisk gerne give 3 ud af 10. Jeg giver den 1 ud af 10. Så er vi til anden sidste ting, som er den her. Og hvis I kan se det, har jeg faktisk lige noget med noget på chokolademassage. Ja. Og sæbe. En sur. Den var god. Ud af 10. 9 ud af 10. Så er vi nået til de her bobbeltyggegummier. De er gode, der, mor. Den er god, den der. Ja. Jeg tror, at vi lægger på lågbånden i dem. Og så tager du noget. Du er helt væk, hva'? Jeg elsker den bare, mand. De her tyggegummier har jeg faktisk smagt, tror jeg. Nej, det var dem. Og i. Det smager bare af normalt tyggegummi. Jeg giver den 8 ud af 10. Den har ikke noget smag på sig sådan, synes jeg. Så jeg giver den 7,5 ud af 10. Og tak for, at I har set den her video. Vi ses. Hej hej.